Hvis Aarhus var en person, var det sådan en med fede opsmåede bukser. Det er Politikken, der har talt med en ung fra Aarhus, for lige at finde ud af, hvordan er det at være ung i Aarhus. Og det er altså fedt. Hele ideen om ligesom at beskrive der, hvor man kommer fra som en person, det kan jeg sgu meget godt lide. Altså, hvis nu Sønderborg var en person. Så er du sådan pind. Fedt hår, højt humør, risiko for Elvis. Risiko for Elvis. Ja, det er smukt. Hej drenge, min by Præstø er Brandon fra Beverly Hills. Succesfuld, klog og alligevel lidt af en charlatan. Og så godt med bryllecreme i håret, Ben Nielsen Hansson. Åbenrå er Sønderborgs kønner og storebror, som klarer sig godt i skolen, men som desværre er begyndt at bruge lidt for meget selv, bruger at sænke sin Golf 2'er en tand for meget. Fredericia ville være en mand i 50'erne i lidt for ung tøj, lidt for meget deo og alt for meget selvtillid. Humlebæk giver sig ud for at være en højkulturel kunstelsker, men vil egentlig hellere tun knaller der sælge ulovligt fyrværkeri. Odense vil være en gråhåret mand med firkantede briller, der har fået byggevandvid, mens han sidder og skider på børn og unge. Helt sådan en lidt utilfreds odenseaner. Nå, siger du det? Siger du det? København, kommunistisk hippiefjol, som elsker licens. Vejle er en nybagt mor med alt for stor barnevogn, som ikke kan forstå, at hele verden ikke kan se hendes lille Agnete Christina af centrum i universet. Hvis Vojens var en person, så ville det være en mand på 45 år. Blå, slidte overalls, sorte træsko uden hæl og en Bluetooth-øresnegl i venstre øre, som dog aldrig bliver brugt, fordi ingen ringer. To gange om ugen tager han sin sønderjyske ishockey-trøje på, går ind i SE Arena og ser ishockey. Og om lørdagen kører han til Tyskland med sin søn, der har sin sorte skotjakke på, med et stort Opel-logo broderet på ryggen. Sammen kører de ned efter 6 rammer slotsøl. Der er ingen grund til at købe flere, når man kommer derned ugen efter igen. Sådan en ærlig mand ville Vojens være. Ej, det er stærkt. Stærkt, Emil. P3.